Hej og velkommen til den her video, hvor det er dag 2 uden Facebook, uden hvor jeg bruger er online på Facebook, altså min private Facebook, så det er meget indtil videre så går det meget godt. Det er bare det er nogle gange nu har jeg begyndt at opleve det der, hvor man bare tænker, at jeg har trængt til at vide, hvad der sker rundt i verden, og så har man også den tanke, det har jeg hele tiden med. Hvad sker der rundt i verden? Altså, hvad laver mine venner og sådan noget? Altså, dem som jeg ikke taler Skype med. Det er meget mærkeligt, og det finder jeg vel ud af, hvor meget der sker på en uge, uden at jeg har været online. Og nu hvor jeg bare sidder og taler om det, så har jeg lyst til at gå ind på Facebook. Fordi det er ligesom om, at jeg gerne vil vide, hvad der sker. Altså som om, at der sker alt muligt, men man ved jo ikke, hvad der sker. Altså, folk de gør alt muligt, men du er heller ikke totalt oven på nyheder. Og det siger heller ikke, at man skal være totalt oven på nyheder, men nogle gange så har man behov for at være sådan lidt, jeg har behov for at vide nogle nyheder om alt muligt. Der nu jeg interesserer mig tech eller spil eller et eller andet. Jeg har nogle gange behov for at vide nogle nyheder, som folk ikke ved. Og det kan godt være, at der sker et eller andet over i USA, fucked up ting, men jeg ved det ikke. Fordi jeg ikke ser tv. Jeg ser heller ikke der er tv derovre. Der er stuen. Men og jeg ser heller ikke jeg er heller ikke på Facebook eller sådan noget, så det er ligesom om man er up to date, men så må det altid være. Sådan er det altid, hvis du har været lang tid væk, så er det sådan som om at du er out to date, men så må det godt være, men der er ikke så meget andet end at sige, at jeg har lyst til at gå på Facebook, og det er som om man bare har lyst til at gå på Facebook, fordi du gerne vil vide, hvad der sker, og hvad laver den forskellige person, eller et eller andet, som du er interesseret i, men jeg har ikke gjort det nu, og jeg er meget stolt af mig selv, og så der er kun 5 dage tilbage til, at jeg må gå på Facebook igen, altså søndag, så jeg skal nok få det klaret, men det er ellers så må jeg ikke andet end sige hej, fordi det er den her lille korte ting, så jeg kan ikke andet end sige en hej.